Lad os gå i gang. Nu går vi i gang med mindfulness-øvelsen, hvor du bevæger dig ud af tanker om fortid og fremtid og går ind i nuet. Vi begynder med opmærksomhed på åndedrættet, så du har fat på ankeret i kroppen. Ret nu opmærksomheden på din vejrtrækning. Følg luften, der strømmer ind igennem din næse eller mund og ud igen. Vælg om det er næsen eller munden, du har fokus på. Og så sid og følg den her cirkulation lidt. Bare bemærk luftstrømmen, som kommer og går i sit helt egen tempo og rytme. Du skal ikke ændre på noget. Det er ligesom du heller ikke ændrer på årstiderne, der kommer og går. På samme måde tillader du, at luftstrømmen den kommer og går, helt uden du behøver at ændre på noget. Du kan vælge at nyde, opleve eller falde til ro i den her cirkulation af luft, som strømmer ind og ud af din krop. Læg mærke til det stille i dit åndedræt, som om du registrerer en meget let brise. Læg også mærke til varmen og køligheden og fugtigheden ved luftstrømmen. Nu begynder vi med det nye i øvelsen, hvor du bevæger dig ud af tanker om fortid og fremtid. Du skal ligesom centrere dig selv inde i din egen krop. Mærk dig selv, at du sidder her. Du er i nuet. Din krop er i nuet. Du trækker vejret i nuet. Så lige nu er du i nuet, midt imellem fortid og fremtid. Du skal se for dig, at alle tanker, som hører fortiden til, dem lader du strømme ud til venstre. Og alle tanker, som hører fremtiden til, lader du strømme ud til højre, imens du selv er i nuet. Det er kun dine tanker, der kan være andre steder. Du selv er altid i nuet. Så fra nu af er du optaget af bare at være her nu, i midten, imellem fortid og fremtid. Og så hver gang der kommer en tanke, så placer den. Det du ikke lige kan placere, det trækker du bare vejret igennem med en anelse dybere indånding. Og så slipper du tanken ud af dit system, når du puster ud. Så lige nu, hvis der er en tanke i dette øjeblik, hvor hører den så til? Er det fortid eller fremtid? Lad tanken strømme ud, hvor den hører til. Det er ikke fordi de skal gemmes på. Lad dem simpelthen opløses ved at strømme ud til højre eller venstre. Tankerne de er ikke her nu, så du skal bare lade dem strømme videre, så de opløses af sig selv ved at strømme ud i uendeligheden. Og hvis du ikke kan placere tanken, så tag en lidt dybere indånding og pust den ud. Du behøver ikke følge tankerne. Blot se den, og så placer den. Og hvis du har et tankeindhold lige nu, hvor hører det til? Placer det i fortid eller fremtid, eller pust ud.
Giv dig selv lov til at slippe alle anstrengelser, alle tanker, opgaver, to-do-lister, fortid og fremtid. Bare være her. Så lige nu, hvad er dit tankeindhold? Hvor hører det til? Placer det. Du behøver ikke tænke nogle tanker med vilje. Det er kun de tanker, der kommer, som placeres. Begynd efterhånden at lægge mærke til, at tanker ikke er noget, du behøver at følge. De er ikke hele dig. De kan strømme videre. De passerer. Og hvis du har et tankeindhold i det her øjeblik, hvor hører det til? Fortid, fremtid eller ingen af stederne, så du bare puster det ud. Nu sidder du lidt uden guidning, så der bare er helt stille. Og så placerer du bare tankerne stille og roligt, når de kommer. Tillad dig selv at være her i nuet. Virkelig indse, at tanker ikke er noget, der har magten over dig. De kan passere. Så vær rigtig omhyggelig med at placere den. Og virkelig se, at tanker om fremtiden ikke er noget, som er her endnu. Og så behøver vi heller ikke at forholde os til det i det her og nu. Og tanker om fortiden, det er noget, som ligesom har været. Så lige nu kan du sidde her fordybet i nuet og lade tankerne passere. Du får lige en stund mere, inden øvelsen er rundet af. Og så prøv en gang til at placere tankerne i fortid og i fremtid, eller puste dem ud. Og når du er parat, inden for det næste minuts tid, så vender du tilbage til rummet og åbner dine øjne, og øvelsen er slut.